Her er et screencast af proteinsyntesen. På figuren ses hvordan proteinsyntesen fungerer. Overordnet er proteinsyntesen en proces, hvor der bliver dannet proteiner ud fra en genetisk kode i det pågældende DNA. Dette sker ved hjælp af proteinsyntetiserede molekyler såsom proteiner og RNA. En muskelcelle, altså en eukaryotisk celle, som ønsker at danne protein i form af aktin, starter med at danne nogle specielle RNA-molekyler kaldet mRNA, altså messenger-RNA. Disse bliver dannet via transkription, hvor man omskriver det pågældende DNA til RNA. Nu passerer mRNA fra cellekernen ud i den omgivende cellevæske, hvor det styrer dannelsen af proteinet ved hjælp af ribosomerne. Derved sættes de forskellige aminosyrer båret på tRNA sammen i den rækkefølge som i den genetiske kode. Slutteligt kan det danne protein eventuelt videreomdannes af enzymer, så det får sin endelige form og funktion.